Dennis. Vi er på. Goddag, mit navn er Dennis Thorvaldsson, og velkommen til Supreme News. Vi er her til morgen for en indmelding om en masse gaderæs i Humlebæk i Næstved. Det har vi gjort et forsøg på at bevise, og derfor sender vi direkte til vores nyhedsreporter Jan Nielsen. Er du med i marken? Vi har hørt en masse rygter om det her, det foregår gaderæs. Vi holder øje med, om der kommer nogen og stopper den næste, der kommer. Der kommer ganske rigtig ikke der, mand! Skal lige høre ham der om... Kører du gaderæs? Nej, det er ikke galt. Det er ikke galt, siger han. Kører du på ulovlig benzin? Ja, det er lov med. Ja, vi tør ikke. Vi stopper den her. Vi tør ikke mere nu. Tilbage til studiet. Tak for det, Jan Nielsen. I dag skal vi komme ind på det helt nye stiftede parti, Never the Hills. Og her til stiller vi op til vores anden nyhedsreporter, Gunnar Danielsen. Gunnar, er du? Ja, tak Dennis fra studiet. Jeg står her med... Jørgen Pind. Fuck, ligesom Pind, eller hvad? Ja. Bødstrøm, mand. Nå, Sand, jeg har hørt, du har stiftet et nyt parti. Hvad er det for noget? Jo, jeg vil starte med at fortælle lidt om vores mærkesager. Og det er jo ingen overraskelse, at vi her i det danske samfund har 800.000 danskere, som er på den offentlige forsørgelse. Ja. Det er væsentligt, og især for den økonomiske byrde. Nej, stop lige. Jeg bliver nødt til at stoppe. Kan du lige holde den pind der? Ja. Og det er jo en væsentlig økonomisk byrde for vores samfund. Og samtidig har det store menneskelige omkostninger at være placeret uden for det arbejdende fællesskab. Det er ikke godt nok, mener vi her på tiden, og det kan sagtens gøres bedre. Og retningen er klar. For fremtiden skal det kunne betale sig at arbejde. Ja. Derfor vil vores skridt være at gennemføre en jobreform, som består af to elementer. Netop at udarbejde en ny og moderne kontanthjælpsloft. Det skal sætte loft over, hvor meget man kan modtage i den offentlige ydelse. Derudover skal der ske skattelettelser i bunden for personer med arbejdsindkomster. Så ved at sætte kryds hos os, vil denne jobreform allerede træde i kraft i 2016. En anden mærkesag er helt klart, at udlændinge i fremtiden skal kunne være her i Danmark, hvis de kan og vil være her, men lukkes for dem, der ikke vil være her. Men det mener vi, at der er behov for en ny udlændingepolitik i Danmark. Antallet af asylansøgere er på få år fordoblet. Antallet af familiesammenføringer er steget med 75%, og prisen for vestlige indvandrere er længere væk fra arbejdsmarkedet end vestlige indvandrere. Vi mener, at udlændinge isolerer sig i parallelsamfundet uden kontakt til Danmark, som vi andre er en del af. Nogle steder hersker der desværre en modvilje med vores værdier, som demokrati, ytrings- og religionsfrihed og ligestilling mod kønnene. Der er for mange indvandrere, der ikke er en del af det arbejdende fællesskab, og det mener vi bestemt ikke er godt nok. Det kan gøres bedre, faktisk langt bedre. Og retningen er klar. For fremtiden skal Danmark åbnes mere for dem, der kan og vil. Men lukkes for dem, der ikke vil bidrage til det danske fællesskab. Derfor vil vores første skridt i denne sag være at indkalde Folketingets partier med henblik på at indgå en aftale om en helt ny udlændingepolitik, der skal sikre et Danmark for dem, der kan og vil, og lukke dørene for dem, som ikke vil. Ja. Derudover skal vi dæmme op for den ukontrollerede tilstrømning af asylansøgere ved at skærpe indsatsen mod menneskesmuglingsbagmænd og ved at styrke indsatsen i flytningens nærområde. Ja, tak. Jeg synes positive mange værdier, I har i jeres nye parti. Ja. Tak. Tilbage til dig, Dennis, i studiet. Ja.